Rosen, og jeg havde taget roser med. Vi skulle på det der blind date. Jeg havde arrangeret det hele med en fin middag og en god flaske hvidvin. Vi spiste meget spaghetti med kødsovs. Det smagte mega godt, ja. Det var romantisk, og vi spiste ligesom hundene i den der tegnefilm, ja. Men da vi kom i seng, og hun lå nøgen med mig, var der pludselig noget, der bevægede sig mellem hendes ben. Hun var en pikkelo. Så sagde jeg temmelig chokeret: er det en tisse, men du har der mellem benene? Hun svarede: ja, det er så. Måske er det mig, der er lidt gammeldags, men piger med tisse, men det er noget stas. Hvad fald i mit univers? Så sagde hun: jeg er jo hermafrodit, jeg har også en kusse lige der bag ved min pik.